Tak, Jeppe. Ja, Røde Jens er også en landbrugstekst, og jeg kom sådan til at sidde og tænke på, da jeg lige var startet, en af mine første tekstlæsninger, hvor Christina Hesselholdt sagde, Johannes, kan vi ikke blive enige om, at der er sex, når der er sex, og der er landbrug, når der er landbrug? Det har jeg virkelig forsøgt at efterleve. Og de eneste, der har sex i Røde Jens, det er dyrene. Jeg vil læse lidt forskelligt op derfra. Noget stikker op i det flade. En gård med fire længer. Det nykalkede stuehus trækker solen til sig kun for at kaste den fra sig igen. Gården knejser med nakken og spejder efter et fly på himlen. Det må vel snart være tid til et nyt luftfoto. Himlen, et blåt låg, blot på den måde, når blå er fuld af sig selv. Månen lander på gylletankens cementkant og spejder. Dagen er vindløs. Det, der kunne ligne en ligegyldig detalje, viser sig at være en dreng. Han går på markvejen på sine bare fødder. Røde Jens. Røde Jens med jordbærmærket i panden. Han er alene på gården for første gang. Nu træder han i en kokasse og ryster foden. Det strinter omkring. Stink på lår, på læben. Smagen af græs, når tungen trækker det med ind i mundvandet. Så slæber han foden efter sig ind til den ren. Græshopperne springer for livet i omkvæd uden pause. Dagen er varmet godt igennem. Køerne har spredt sig i et jævnt mønster over marken, nippet græsset lige til kanten det elektriske hegn. Nu skal de hjem og malkes, og de kender selv vejen, når Røde Jens råber, bos, bos. Han åbner ledet og løfter armen, bos, bos. Yver spændte vralter de mod ham. Tyren rager op i flokken. Den standser foran Røde Jens, der træder et skridt tilbage. Den sænker hovedet mod stien og fnyser i en sky. Muskelbundet er på størrelse med den nye Ford 5000. Drengen vil ikke have en chance. Du lille fjende på to ben, kan du tage styringen over os de firbenede, uden den far, du plejer at rende efter? I dag kommer han ikke, når du kalder, det ved jeg, og jeg har ikke tænkt mig at lette din dag. Vid, hvem der bestemmer i denne del af landet. Vi er ikke i stallen endnu. Vi står endnu på min stribe. Og hvad vil du egentlig stille op mod mig? Hvis det kom til stykket, ville du jo tage benene på nakken og pile mod havet, dit lille skravl. Hvis du overhovedet nåede så langt. Hvis jeg ikke forinden havde stanget dig til blods, kastet dig adskillige meter mod himlen og set dig lande i en dynge af dine drengede knogler. Røde Jens træder endnu et skridt tilbage. I panden jordbærmærket, nu blusser det igen. I tide og utid blusser det, kun for at afsløre en skrøbelig natur. Røde Jens, hans knæ er to æbler på snor. Nu får tyren dog færden af nummer 32, og glemmer alt om sin tobenede rival. Den hopper på ryggen af hende, og hun synker en smule i bagpartiet. Han er tændt efter en hel dag mellem køerne på marken. Det røde spir vil nå åbningen. Hendes forstørrede blik over skulderen, mens han skubber hende mod stallen. Hvorfor viger du? Jeg har nok at give dig. Hun kan næsten ikke bære hans vægt. Det er spildt slid at gå på min ryg, eneste han. Jeg er allerede drægtig. Åh, var dagens pligt, der ikke udstået på marken. Lad os nu bare... Er det noget, du rører ved ledningen? Ja, prøv at holde den. Jeg tror slet ikke, det er helt værd. Jeg tror, det er de hvide. Ej, det er noget, jeg bevæger mig. Robotik.
Hallo, hallo, hallo. Det er så den der. Det er virkelig vildt. Ej, jeg håber, jeg... Ikke, den bliver ved, men det gør den nok ikke. Nej. Det var det. Nå. Jeg vil læse videre. Nu får ty... Nej, det har jeg ikke. Hun siger, vi var nået dertil, hvor han var oppe på ryggen af konen. Så siger hun, det er spildt slid at gå på min ryg, eneste han. Jeg er allerede drægtig. Over dagens pligter ikke udstået på marken. Lad os nu bare finde båsen og sugekoppenes release. Jeg længes efter linken, efter gummimotte og melasse. I morgen kan du give mig en tur, selvom jeg vil vælge en af de tyregale i stedet. Redklov eller allestedskvin. Det eneste, de indeholder, er græs, der vandrer fra mave til mave. De kunne vel nok trænge til et fyld af foster. Tyren opgiver og stanger i stedet stallen. Pusset falder mod stien. Endnu et hul og lappe. Der er altid noget at lave på landet. Ja. Hans øjne flakker, sådan tæller Rød Jens flokken, men der mangler en. Langt ude på marken, en gul plet, han piler afsted. Der ligger hun, alene tilbage, nummer 7, den ældste ko i flokken, Rød Jens i cirkler om hende. Hun forsøger at komme på benene, men det er svært, når man er midt i en kælvning. Hun er ikke alene om at styre balancen i dag. En marmorsmittet kalveklov stikker ud af den lyserøde åbning. Hun kommer op, men det er kun kort. Et styrt forover, en koldbøtte, en landing på ryggen i en støvsky, de fire ben mod hvert sit verdenshjørne et øjeblik. Et brøl, der mest vil huskes for sin længde. Så tilbage på maven igen, og overraskelsen sidder i det udstående blik. Rød Jens har brug for kæderne. I stallen har køerne fundet deres båse uden hjælp. De sender ham lange blikke, drøber ufrivilligt på gummimotten. Hvad render du at lave afkom på to ben? Du overskrider malketiden. Tænk på den mælk, der presser os mod panikken. Læng os i båsene. Giv os dagligdagen lettelsen. Kæderne hænger over bjælken under loftet. Røde Jens trækker dem til sig og springer ud af stallen med klager i ryggen. Hvor farer du hen i dette øjeblik? Give os a break, det er malketid. Spring, spring, tisler og smørblomst. Nu står han på marken igen. Begge kalvens kloge stikker ud af hende, ligesom hendes øjne stikker ud af hende, og om lidt ligger noget i græsset. Han stikker hånden med kæden ind i hende og placerer kæden om kalvens ben. Der er god plads. Han strammer lykken og trækker lidt, leder efter koens rytme, venter og trækker og venter igen. Schap, schap, siger det, når han træder i græsset. Vandkalven er gået for længst. En mælkebøtte triumferer uspist midt på marken. Strunk. Klokken slår 6 slag i kirketårnet i byen. Nu er det aften. Maven brokker sig under trøjen. Ingen laver mad, når man er alene hjemme. Når man har påstået, at man kan være manden på gården et par dage, så må man selv stå for den slags. Røde Jens mimer de bevægelser, hans far plejer at lave under en kælvning. Kalvens ben kommer til syne. Det ene gult, det andet brunt. Pelsen har ikke været tør endnu. Koen brøler langstrakt. Bos, bos, siger Røde Jens og trækker til. De tynde arme, den nyttesløse vægt. Han har ikke meget at komme med. Hvorfor trækker du ikke til, lille overhoved? Træk, som du har set det større overhoved trække. Læn dig fremme med de kilo, du har at gøre godt med. Dette er en opgave for flertallet. Afkommet ligger på tværs af ene stritter, som en katastrofe stritter. Hvad har vokset i mig? Noget af noget andet. Jeg kender afleveringens øjeblik. Jeg har afleveret årligt i årevis. Jeg ved, hvordan en aflevering skal føles. Og det er ikke som nu. Træk. Når aftenen er inden for rækkevidde, falder dagen som et korthus. Den forestående dobbeltdød hænger for enden af kæden, og Røde Jens giver slip. Klovene trækker sig tilbage i mørket, svup ud af syne. Naturen går sin gang.
Han vender dødskampene ryggen og lusker tilbage mod stallen. Hans hud er øm og rød af dagen under solen. Han kan slet ikke tåle alt den sol. Ja, så sker der alt muligt, så jeg lige ved slutningen også. Hypnotisøren Ali Hammann besøgte hotellet, og hele byen sad på stolerækker med skeptisk nysgerrighed og så, hvordan de lokale bønder pludselig rendte rundt i salen og som høns og afrikanere. De talte nu alverdens menneske- og dyresprog, uden at betvivle grammatikken det mindste, alene fordi den tynde hypnotisør sagde, at sådan var det. Med en cigaret i den ene hånd og et pendul i den anden, styrede han aftenen med sin nasale stemme. Du føler dig nu som en høne indefra. Du føler dig nu som en ganeser indefra. Også Jenses far bed på krogen. Han begyndte at kravle hen over gulvet med et afrikansk sprog hængende ud af munden. Manusa bawa wewe, manusa bawa wewe, blessing, blessing. Han gentog sine ord og endte i fosterstilling med slagterens kone Erna i favnen. Og da Ali Hammann talte ned fra 5 med det formål, at alle høns og afrikanere ville være forsvundet, når han nåede til tallet 1, forblev Jenses far i forestillingen om at være født og opvokset i Afrika. Han holdt godt fast på den høne, han havde fanget på savannen, men det var dog gået op for hønen, at hun ikke var nogen høne, men derimod Erna Jensen. Hun skreg og rakte armene mod resten af selskabet, som hastede til hendes side. 7 mænd og en spalt koldt vand skulle der til, før han slap sit greb. Og det tog endnu et par dage, inden han var helt sig selv igen. I den tid var han mild og skamfuld og til at have mere at gøre. Efter den aften stjal Røde Jensen bog på biblioteket om hypnose. Han har studeret den grundigt. Bogen er gemt bag gardinet på værelset. Han læser den beskæret af en lommelygte. Røde Jens møder ræven inde i bygmarken, hvor han ligger i et sprøjtespor. Her har han ligget i mange timer og ventet på sin fars hjemkomst. Han er tiltrukket af ræven af mange årsager. En ræv er mere levende end en regnorm. En regnorm er langsom og laver sjældent uventede bevægelser. Hvis man klipper regnormen over med en saks, lever den videre, og så står man med 2 ligegyldige dyr. En ræv er umulig at regne ud. Den er sprællet levende under pelsen, af og til at den lynhurtig en plovfure, andre gange lusker den. Han kan ikke komme helt tæt på ræven endnu, men han rækker sin hånd frem mod den i et forsøg på at komme den nærmere. Du er et flot dyr. Jeg vil ønske, du var mere tam i det. Så kunne jeg kæle for dig lige når jeg vil. Jeg ville kun være god. Jeg kunne give dig et navn. Det ville nok være Blanke. Du ville komme, når jeg råbte det ud over marken. Blanke, Blanke. Ræven lægger ørerne tilbage og blotter sine tænder. Så kunne jeg ende med at slide i længden og koge ud af min natur. Jeg kender jeres metode, jeres gimmick og uægte stil. Jeg er ikke dum som de tamdyr, du dirigerer rundt i landskabet. Jeg sender ingen respekt i deres retning, når jeg ser dem flytte ind i jeres hus og leve for enden af længden på forræderiske rækker. Det er ikke noget for mig. Jeg foretrækker frihed og eventuelt fjendskab. I overtog ydersiden, og ydersiden overtog jer. I inddelte ydersiden i felter, som kun I forstår. I efterlod mellemrummen og indersiden til os. Vores løsning var at udvide og grave længere ind. Hvorfor blive herude og lægge os i fælde af jeres traume? Vi befinder os nu i et tunnelsystem med hinanden. Røde Jens vil vide, hvor indgangen til tunnelsystemet er, men han bliver afbrudt af en bevægelse i landskabet. Den sølvblå Moris Marina har fart på og hænger over hullerne i grusvejen. Faren styrer bilen, som han styrer resten af verden med hele kroppen med overbevisning. Ind over rattet læner han sig. Det svedende overhoved parkerer midt på gårdspladsen og træder ud på grusscenen som en hjemvendt konge. Han strækker kroppen. Skjorten bevæger sig op og afslører en hvid vom, en behåret navle. Hvor er applaus? Hvorfor gør dobbermand ikke i velkomst? Hun bliver liggende i hjørnet og lader som om, der ikke sker noget særligt. Han tager hende i sin favn, den slappe kølerkrop. Tungen hænger tør i solen. Han gemmer sit ansigt i hendes varme pels. Røde Jens følger med gennem kornet.
Han krasser sig i bistikket, sætter hånden for munden og suger blodet i sig. Blanke har midlertid opgivet sit had og lagt sig til rette ved siden af ham. De er begge trætte af at tale og foretrækker at ligge lidt på den måde ved siden af hinanden. Røde drenge i fars mark. Om lidt vil den ene afsløre den anden. Han rejser sig i kornet og går mod gårdspladsen. Ræven rejser sig og følger op trinet. Jens har ikke noget pendul, så han løfter i stedet armen op over hovedet og bevæger fingrene, som søgræs bevæger sig under vand. Han nærmer sig sin far, der står med dobbermand i favnen. Han sender al sin koncentrerede energi ud gennem sine søgræsfingre. Du føler dig nu som en skildpadde indefra. Du føler dig nu som en skildpadde indefra. Faren stiger på sønnens hænder, der flimrer mod hans blik. Han lægger den slappe dobbermand fra sig i gruset og bevæger sig i normalt tempo. Hypnosen sænker ikke hans fart. Jens forsøger igen. Du føler dig som en myre indefra. Du føler dig som en myre indefra. Faren henter slangen i garagen og sender den første stråle i ansigtet på sin søn, der må opgive søgræshænderne og i stedet bruge hænderne til at tørre vandet væk fra øjnene. Så former faren en skål med sin ene hånd, fylder den med vand og væder den tørre hundetunge. Dobbermand er ikke død, men det er tæt på. Kroppen er gået i chok i solen. Ribbenene udvider sig og trækker sig sammen. Jens opgiver hypnosen og går tilbage til bygmarken, hvor ræven venter. Nu vil jeg med dig ind i tunnelsystemet. Og så siger ræven. Jeg var vidne til mødet i gruset og efterlader dig over jorden. Din gruppes visdom har afledt på sig selv. Den er mægtig, men når noget vokser i den fart, er det med at komme væk. Jeg står til regnskab over for min egen gruppe og må dræbe min medfølelse med dig. Jeg følger bare efter dig. Prøv at se, om det er en mulighed. Da ræven har sagt sin sidste replik, laver den et hurtigt forsvindingsnummer ind i kornet. Jens står alene tilbage i sprøjtesporet. Han har våde hænder. Tak.